I denne øvelse er der opstillet kegler på en række, som spillerne skal lave bevægelser rundt om og imellem. Der er fokus på koordination og rytme. I den første variant klapper spillerne på begge lår og klapper så i hænderne. Sørg for, at spillerne følger hinanden og holder takten. Den næste variant er næsten den samme. Her udbygges det med, at spillerne hver anden gang klapper to gange i hænderne i stedet for én. Her lyder rækkefølgen. Lår, bryst, klap, lår, bryst, klap, klap. Husk fokus på takten. Her klapper spillerne to gange på låret. To gange på brystet, to gange i hænderne, hvorefter spillerne råber i kor. Her laver spillerne zigzag imellem keglerne med et klap på hver side af keglerne. Få spillerne til at koordinere klappene, så de kommer samtidigt. Den sidste variant er samme som forrige, men her gør spillerne det bare baglæns. Find selv på flere bevægelser, over, imellem eller rundt om keglerne. Lad eventuelt spillerne selv finde på nye bevægelser og rytmer. Rigtig flot nu. Det er rigtig flot.